Egern-snakken med autotuner. Hej og velkommen til Egern-snakken nu med autotuner. Hvem er det, vi har i studiet i dag? Geo. Hej Geo. Hej. Du skal sørge for at snakke højt, Geo, ellers kan vores lyttere derude ikke høre det. Hej. Det er godt, Geo. Og du er et egern, ikke også? Jo. Det var godt. Okay, hvor bor du henne, Egern? Egern? I min hule. Og hvor har du din hule henne, Egern? Op i træet. I træet. Hvilket træ? Det træ. Altså, det træ? Det træ. Når det andet? Nej. Jamen, Det andet der. jamen det der. Nej, det andet. Jamen, hvad så med det? Ikke det. Ikke det. Det andet. Okay. Har du Det noget, der er cirkelformet. har du noget familie, Egern? Bo. Bo? Min pind. Din pind? Min pind. Din pind? Og Gerda. Og Gerda? Mhm. Din pind? Mit øje. Det er derfor, jeg klap for. Men du har ikke klap for. Er du kommet igen, Gerda? Altså, jeg kan da lige prøve at trykke. Au! Egern-snakken med autotuner.